Jeg filmer det lige nu. Og den er ringe stor. Prøv lige at holde den op, så man kan se den i filmen her. 51. Wow! Yes. Det er stadig for sindssygt. Det er godt. Ej, der er også mange myg. Og fluer og gnavpander og hele. Ja, der er modløs hage på. Du. Den sidder inde i kæbebenet. Jeg tror sgu, jeg skal have net på. De kravler alle steder. Lige under 2, over 2, og så minus 400. 1,6. 1,6. Hvad er den på? Okay. Jamen jeg har set det. Den er lige 2,4, ikke? Det er så okay. Det er omkring 1,8 kilo der. Det er jo vanvittigt det her sted. Ja, men altså lige op med finnen, ikke? Fantastisk. Den er, ja. Den skal